så er det blevet en bukkejagt 2019, og vi er nu nået hen til midt i juni måned, så cirka halvvejs i bukkejagten. Her der har jeg lige klippet lidt sammen til jer fra de ture, jeg har været ude på at kigge efter bukke. Jeg kan godt afsløre, indtil nu har jeg ikke skudt nogen. Jeg har haft en del bukke for, men der kommer en del to, det kan jeg være helt trygge ved. Og der skal nok komme noget mere, også med hvilken buk jeg så får skudt. Så god fornøjelse med filmen. Knæk og bræk derude.